Velkommen til Hvorfor gik du ikke bare? I dagens afsnit vil du høre Clara fortælle om hendes forhold til en kvinde, som hun var sammen med for 11-12 år siden. Men minderne står stadig meget skarpt for hende. Vi kommer blandt andet ind på faktisk alt fra løgne til manipulation og social bedrageri, familiefejder og hvad det er der gør at man simpelthen mister sig selv i en sådan grad at man går imod alle ens værdier og pludselig ender op i et hus med en hund, selvom man startede ud med at være en autonom ungdomshusaktivist. Inden vi går i gang, så vil jeg bare lige informere om, at jeg har fået et fantastisk samarbejde med en af de bedste streaming-services, der findes inden for tv-serier, nemlig Seamore. De giver mig rigtig mange film og serier inden for krimi, men også dokumentarer, der er rigtig meget hentet om kulte. Rabatkoden den hedder Hvorfor, og den kan du bruge til at få en hel måneds gratis Simon øh, abonnement som du selvfølgelig kan afmelde, hvis du ikke længere ønsker at fortsætte. Men hvis du vil prøve det af en måned, så er det her et virkelig godt tilbud. Du kan høre mere i slutningen af afsnittet om, hvilken film jeg anbefaler til dig, der er interesseret i psykisk vold. Fordi jeg giver dig nemlig en, en lille perle. En film, man kan overskue og se, som er underholdende og lækker og sjov, og samtidig meget informerende. Men nu skal vi til dagens program. Rigtig god fornøjelse. I dag der har jeg dig i studiet, klar. Og øhm... Vi kommer i dag til at tale om din selvudvikling i forhold til det forhold, du har været igennem, som bærer rigtig meget præg af skyld og selvbebrejdelse. Mm. Og udnyttelse og manipulation, kan man sige det. Mm. Ja. Vi kommer til at tale om, hvordan I mødte hinanden, hvordan forholdet var, og hvordan bruddet var. Og øh, også. Omkring dine pårørende Og isolation mm. Og narcissisme <laughs> Og så skal jeg øh, Måske nævne For lytterne at øh, Det er jo ikke første gang Men øh, din eks er en hund mm. Så i dag ser vi hund. Øh, det er 12 år siden mm. I dag Ja. Yeah. Og det besøger dig stadig Ja yeah. Og I var sammen i halvandet år Ja yeah. Når jeg hører sådan noget, så fortæller det rigtig, rigtig godt om, hvor, hvor stort et aftryk, det kan sætte i ens sjæl. At det ikke bare er psykisk vold. Mm. Men at det faktisk er nogle, nogle ar, man får på sjælen. Og at man skal tage hånd om den også. Ja. Vil du starte med at fortælle, hvordan I mødte hinanden? Ja, øh, vi møder hinanden om sommeren. Øh i den sommer efter jeg er blevet færdig i gymnasiet, og vi møder hinanden i byen. Øh, jeg kan faktisk rigtig tydeligt huske, at jeg dagen har haft sådan en... Vi skal bare i byen energi, og jeg får fat i mine øh, andre øh, queer-venner og tænker, vi skal ind et sted for os i aften. Øh, og jeg er meget nærmest bare overtaler dem til, at nu skal vi afsted. Øh, og den der sådan iver for mm. at få at møde en pige. Altså nu skal der ske noget nyt ja. og jeg skal score. Ja, ja, helt sikkert. Helt sikkert. Jeg var totalt klar til det der. Øh, altså, min oplevelse med kærlighed har været meget nedslående på det ja. tidspunkt der sådan øh, hvad det, havde din erfaring sagt dig der? At det var sindssygt kompliceret og typisk ugengældt, og, mm. og hvis jeg synes, at det var lidt gengæld, så var det ikke noget, hverken jeg eller den anden person turde at sige noget om. Mm. <laughs> det var sådan. Man var kostbar umåden. Ja. Mm. Um, og, og simpelthen øh, bange for at få sit hjerte knust. Ikke? Ja. Øh, så den der sådan. Øh, jeg vil bare gerne møde. En person Og så er det nemt Eller så Så tør man sige det Og så tør man være i sin mm. I sin Forelskelse Eller man tør Ja netop Stå ved sig selv ja. ja Og bare Jeg synes at der var sådan et En kæmpe stor loop på mig Da jeg gik i gymnasiet Eller sådan ja. De cirkler jeg kom i Der var det ikke sådan, sådan Det er som man var lidt for cool Til at være forelsket På en eller anden måde Ja Det kan jeg <laughs> godt huske Den der umodenhed i teenageårene, Ja Som gjorde at man skulle være kostbar Eller spille et spil Ja på en eller anden måde. Så, og det betød, at øh, det, det, det var ikke noget, jeg faktisk fortalte nogen. Jeg havde nogen, øh, en, en ven, der så blev lidt mere end en ven. Og det fortalte jeg bare ikke nogen mennesker. Mm. Det var sådan en hemmelighed. Og på det tidspunkt, så havde jeg ligesom øh, lukket døren til det. Og tænkt nu skal der bare ske noget andet. Og det gjorde der ved Gud også. Fordi <laughs> den aften, der mødte jeg så hende. Som fra starten af bare havde den her intense øjenkontakt, og, okay. og bare sådan meget på, og virkelig over, sådan helt vildende i sin seksualitet, og sin, hun var lidt ældre end mig, måske fem år eller sådan noget, ældre end mig, jeg kan faktisk ikke helt huske det. Men Så meget forførende og gennemtrængende, meget forf hører jeg. er Forførende og erfaren, ja. og meget sikker på, hvordan man gjorde de her ting. Ah. Og det var jo virkelig dejligt det jo at kunne læne lækkert. sig tilbage i, og, ikke, og ligesom lade sig føre. Og sådan, mm. uh, og det er jo klart det, det det var meget forførende den energi allerede på den aften. Hun fortæller mig så også den aften at når vi så spørger hvad laver du og sådan noget, at hun var politielev. Og det var et problem fordi øh, jeg kom lidt i det sådan meget venstreorienterede miljø omkring ungdomshuset mm. øh, Jeg og var på Nørrebro og øh, så mine venner det var ikke lige frem noget, der øh, passede ind i min verden, og være sammen med en, som havde det erhverv, eller skulle til at være, være politibetjent. Øh, ah, det passede ikke ind i din verden, i forhold til dine venner, eller det passede ikke ind i hendes verden? Det passede ikke ind i min verden. I din verden. Altså, hun, hun, var, hun, det betød ikke så meget for hende. Nej. Øh, men det var noget, jeg ligesom skulle beslutte med mig selv, og om jeg kunne ja. gøre og jeg snakker med forskellige mine venner om det og jeg tror jeg er meget øh, bevidst om ikke at gå til dem som jeg ved vil sige at øh, som, at det skal du bare ikke hvor er det langt ud mm. men dem som er sådan lige ej, det betyder ikke det betyder ikke så meget altså dem der kan var jeg jo åbne godt, dem var lidt dem var lidt åbne og jeg savnede også rigtig meget øh, og jeg var lidt træt af sådan lidt indspist en mm. øste og miljø var frisk på at se nogle nye perspektiver af ting øhm, så jeg jeg gav det et skud og jeg lod mig gå med af det her og jeg øh, forsvarede hende og mm. øh, talte hende op og talte hendes kvaliteter op og så tænkte det betyder ikke så meget det her som strider imod mine faktisk mine erfaringer på en måde nogle gange ikke? Ja, og, og mange af dine venners værdier også, hører jeg. Præcis. Helt sikkert. Så du går faktisk ind i det her forhold, og starter det med at forsvare hende. Ja. Forsvare og forklare. Helt sikkert. Så det bliver en normalitet for dig ret tidligt. Ja. Ja, ja nemlig. Øhm. Og øh, der sker noget. Jeg kan ikke huske, hvor længe vi har været sammen, men det har ikke været ret længe. Og hun fortæller mig, at Uh, hun har hørt et radioprogram, hvor at der var, uh, det var sådan en på The Voice eller et eller andet, en eller anden, den slags sådan et kanal, mm. uh, at sådan en, et eller andet sladder, uh, program, der handlede om ting, der skete i København, og um, så, så var, der nogen, der havde ringet ind og fortalt, at der var en autonom, der var blevet kæreste med en politibetjent. Okay. Uh, Som så det, uh, det skulle være spændende. Yeah. Okay. Og så fortalte hun, at hun havde hørt, og så kan hun gik i panik, fordi jeg synes, det var øh, sindssygt grænseoverskridende. Øhm, så og så jeg kunne blive blev paranoid ikke. og var bange for, at det var dig, det handlede om? Ja. så altså, hendes krog, den virkede, den blev så fast i dig? Ja. ja. Og jeg kunne ikke få det til at passe, for hun sagde, at hun vidste ikke, hvem det var, der havde ringet ind. Og mm. jeg var sådan, men der, hun mente, det var nogle af mine venner, der måske havde gjort det. Okay. Og så tænkte jeg, for det første, det, det ville jo gør mig panisk angst, hvis det var tilfældet. Men på det andet, altså der er ingen af mine venner, der lytter til den slags. Det vil ikke findes. Altså Nej. jeg aner engang, hvad det er for et program. Eller jeg aldrig, der er ingen af mine venner, der lytter til det, jeg gør det heller ikke selv. Det kan ikke passe, at der er nogen af dem. Og sidenhen har jeg tænkt, at det er jo er pur opspind. Altså, hvad tror du, hendes hensigt har været? Jeg ved det. Jeg, jeg, kan ikke helt greje det, fordi jeg tror godt, hun vidste, at det var en, et et ømt punkt for mig. Ja. Måske har det været for at teste mig, der hedder, hvis det her, hvis det her får hende til at bakke ud, mm. så er det jo sådan, det er det er for at se, om jeg bliver, måske. Ja. Simpelthen for lige at, at tjekke din loyalitet ud også, måske, ja. og lave lidt splitting og lidt drama også. Ja, måske, ja. Hmm. Og det, det er netop det, man ender ud med. Når den at spekulere. Hvad sker der på den anden side af skærmen? Hvad er det, hvad er det hun ja. har tænkt sig med det her? Ja, og det har jo også den effekt, tror jeg, at den, det, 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 det tema lukker jeg for at snakke om med mine venner nogensinde igen. Mm. At hun læser til politibetjent? Ja. ja. Det skal bare ikke eksistere Nej. <laughs> som et issue. Altså, den er lukket. Så det er den første ting, du presser på for at fortrænge. Ja. ja. Øhm, men altså generelt er vores, den første tid præget af mange af de samme ting, som jeg også kan høre i programmet, andre snakker om. At mm. Meget sådan intens, intense kærlighedserklæringer og øh, i, hvad skal man sige, putte mig op på en pittestal. Altså, jeg var hele tiden i kontrast til ekskærester. Og mm. jeg var meget smukkere og meget klogere, og øh, øh, på en måde kunne hun okay. heller ikke helt leve op til mig. Altså der var også sådan ej. en, øh, hvad har jeg gjort for at fortjene dig-agtig. Øh, ja. Øh, så det er det mindre værtskompleks. Ja. Og så skulle jeg ligesom tale hende op jo, fordi ja. det, det, er jo ikke noget, man bare lader nogen sige til en. Mm. Så siger man jo, ej, hvad, hvad snakker du om? Altså, vi de passer der super godt sammen, mm. og... Øh, du er, fantastisk, du er jo også lækker, og, og, du og er jo også, ja, ja, præcis. Ja. Øhm. Jeg kan huske at hun At hun solede sig rigtig meget I ros ja. Og i komplimenter om Udseende og Ja Så jeg hører tema omkring noget overfladisk Ja Rigtig meget øhm. Hun snakkede også ofte om Hvordan hendes ekskærester øh, alle sammen var enormt øh, uintelligente og øh, enormt okay. dramatiske, og hende, de her parforhold var præget af mange skænderier øh, og op- og nedture og nærmest tallerkener, der fløj i rummet og sådan noget, men at fælles for dem alle sammen var, at de stadig bare rigtig gerne ville i seng med hende. <laughs> eller sådan. Okay. Altså, at der var hele tiden den der sådan, seksuelle erfaring eller sådan tale sig selv op i, de seks altså i forhold til det seksuelle. Sådan. Yeah. Um, hvad, hvad tænkte du om den måde Hun talte om dem på Tænkte du mest Ej var det været synd for hende At hun har været offer for alt det drama Eller stussede du over At hun talte så dårligt om andre mennesker mm, Nej jeg tror faktisk ikke Jeg tænkte sådan at jeg, jeg tror at netop det der med Jeg synes også kærlighed har været svært. <laughs> mm, no. så, så det passer egentlig meget godt ind i mit billede Af at parforhold er svære Ja yeah. Og jeg tror også, det er en del af, hvorfor jeg har øh, accepteret dramaet i vores parforhold. At jeg mm. har tænkt, der er ikke det er bare svært. Mm. Og det er måske, der, måske det, der er lidenskaben ligger. I don't know. Det var mit første parforhold, jo. Ah. Øhm. Så du kom til at forveksle det med passion? Det tror jeg, ja. jeg gjorde det nogle gange, ja. Uh. Ja. Men, øh, men, sidenhen har jeg jo tænkt, at når fællesnævneren i alle de her historier har været hende, så er det nok ikke de andre, der er noget galt med. Det er jo det. Øh, og det tænker jeg stadig, når jeg hører folk snakke om problemer, de har på deres arbejde. Og de har, bliver ved med at have øh, ubehagelige chefer, eller, eller sådan, og jeg tænker, det kan mm. jo ikke være rigtigt hver eneste gang. Ja, det der underligt, og dejligt, at der altid er samarbejdsproblemer i dit liv. Ja, præcis. Mm. Ja, nemlig. Men det er jo netop også det, altså, det er en god råd lampe at have med til lytterne, som ja. er på datingmarkedet. Ikke? At hvis en person taler rigtig, rigtig grimt om ekser, ja. så viser det altså noget om vedkommendes karaktertræk. Ja. Fordi gode mennesker med rene hjerter, de kan godt se de ja. her fejl. De kan godt have den respekt, der skal til for stadigvæk at tale om dem med respekt. Præcis. Ja. De er ikke. De, de har ikke samme behov for at svære andre. Nej. Og det var også, det var en af de ting, der gjorde, Der startede med at isolere mig, tror jeg, at hun ville gerne have, at jeg talte om mine tidligere sådan, øh, romantiske interesser Hvad skal man sige? Det var jo ikke kærester, hun var min første. Øh, I et meget negativt lys. Nej. Og når jeg ikke ville det, så øh, det kunne hun slet ikke acceptere jeg ved, at hun fik. Øh, hun lykkedes en lille smule med at isolere dig fra dine venner, mm. og fik skabt en afstand mellem dig og dine venner. Ja. Hvordan kom det der til? Hvordan gjorde hun? Jeg tror, at hun, hun var god til at fornemme, at jeg var et sted, hvor jeg havde været i den her i den her symbiose symbiose med de her mennesker i noget tid, og jeg havde jeg havde lyst til at opsøge øh, øh, noget andet øh, samtidig med at jeg jo selvfølgelig havde dem. Øh, men, men det er jo naturligt nok, at man har været sammen med nogle mennesker længe, så så, øh, så kan man godt finde på nogle gange at sige åh oh, de er den der så altså sådan lige beklager sig sådan en smule om dem i, om nogle små ting. Det kunne hun sådan ligesom huske, mm. at jeg havde gjort nogle gange. Øh, og så bruge det i andre situationer, for ligesom at nedgøre dem. Men hun gik lige på den der, øh, den der ligne, der hedder... Ja. balanceret med, hun gjorde, hun gjorde det aldrig for meget, så meget, at jeg var nødt til at sige, ah, nu, nu stopper du lige. Altså, det var, det var sådan en, subtil måde yeah. øh, at nedgøre dem på. Sådan lige til grænsen, passiv og aggressiv, så man ikke ved, yeah. hvilke ben man yeah, skal stå på. Ja, og så var på. det også en lidt let humoristisk tone nogle gange. Mm. Og jeg kan godt være sådan, jeg, min humor er naturlig sarkastisk. Mm. Øh, så det var, sådan, det var svært at finde ud af, præcis hvor, hvor, hvor meget hun egentlig mente de ting, hun sagde. Øh, men det er jo, men hun lavede den her Sammenligning hele tiden med sig selv og sin egen valg og sin egen måde at leve på. Også i forhold til mine søskende, hun, hun opførte sig også lidt som om, at hun var nærmest en forælder, eller. eller okay. Ikke fordi hun var forældreagtig over for dem, men, men. Men hun kunne være det, hvis de nu bare lod hende hjælpe sig, så ville hun have alle de rigtige måder at gøre tingene på. Mm. Altså, de var jo lidt fortabte, og de var jo lidt. Øh, Øh, de havde brug for at blive guidet. <laughs> okay. øhm, og, øh, og, jeg var sådan, ah, øh, det, det... hun, så hun blev sådan et vigtig Peter. Ja, helt sikkert. Ja, at de kan ja, ikke hun... undvære mig. <clears throat> ja, og det var vist godt, at I mødte mig, fordi jeg, jeg, jeg kan hjælpe med de her, de her, de her ting. Øhm, øh, og, og, på samme måde, så, så kunne hun også tale om mine, mine venner på den her, på den her måde. Øhm. og hun havde også noget med at hun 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 kørt forbi i sin bil når hun var hjemme hos nogle venner ja, øhm. ja det har vi jo snakket om med ja. en anden gæst ja, at det faktisk er en anden en der, der ja det kan, det jeg har jeg hørte der og, og jeg kom til at huske det her fordi jeg hørte det i programmer ja. øhm, at det gjorde hun og hun dukkede også op på et tidspunkt øh, hvor jeg var hjemme med en ven og vi sad og drak nogle øl, og så pludselig så stod hun der og bankede på, og med vores hund, som jeg jo ikke havde sagt, øh, at jeg ikke ville have. Øh, men det pludselig, så havde hun købte den alligevel. Jeg har gennemtrumfet det, fordi ja. når den først er købt, så er der jo ikke nogen vej tilbage. Nej. Og så var jeg pludselig øh, en person, der boede i et, øh, et meget ung menneske, der boede i et hus med en hund. Altså ja. sådan, jeg var bare kommet så langt væk fra, fra hvem jeg var. Og det synes jeg faktisk var lidt skamfuldt også. Ja. Og gør at jeg isolerer mig mere og mere hele tiden. Den der sådan fornemmelse af at man mister lidt sig selv. ikke? Ja, fordi du var jo den her unge kvinde i ungdomshusmiljøet. Mm. Øh, og lige pludselig så sidder du ja. med kæreste og hus ja. og bil. Ja. Altså, jeg forestiller mig at... at det, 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 det er som er at blive sat ind i en film, som ja. en eller anden brik. Ja, helt, helt rigtigt. Ja. Ja. Det, var, øh, det var det var virkelig... Øh, min, jeg kunne slet ikke øh, have, når mine venner sådan, skulle påpege det der Nej. Det skift. Eller at, øh, øh, det, og det er jo naturligt, at man, man måske holdt det op og hus og hunden og sådan noget, men jeg synes, det var pinligt på en eller anden måde. Ja. Fordi jeg, jeg synes jo også, det lød vildt, når man sagde det på den måde. Jeg synes også, det var gået hurtigt. Jeg flyttede ind med hende rigtig hurtigt. Øhm. Ja, og det er jo ikke et udtryk for, at du har ændret dig meget hurtigt. Det er L jo et udtryk for, at du har mistet dig selv og sagt ja. ja til nogle ting. Og det er det, der gør det pinligt. Ja, det tror jeg også. Helt sikkert. Og det gjorde, at jeg trak mig mere fra dem. Ja. At jeg, jeg synes, det var pinligt at stå der og være... Øh, meget ældre end jeg var ja. <laughs> altså i princippet så øh, ligner den, det liv meget mere det liv jeg har i dag her 12 år efter ikke? Ja. Øh, hvor det måske er mere naturligt at man <laughs> har den slags ting øhm. ja hvor man er nået til et sted i sit liv hvor man selv har lyst til det ja præcis ja. Øhm. men hun troppede altså op derhjemme hvor det var meget akavet og jeg kan huske at vi sad rundt om det her bord og hun passede bare ikke ind Nej. Altså, og Hun syntes ikke de samme ting var sjove Som de andre syntes og... og af en eller anden grund Som jeg på det tidspunkt ikke Kunne gennemskue Så kunne jeg kun være øh, Sammen med hende Hvis jeg var alene altså, mm. det, det, det passede bare Jeg var ingen andre sammenhæng Hvor det bare var naturligt At være sammen det Hvordan reagerede dine venner da hun stod der? Jeg, jeg, kan godt huske, at det var akavet, men, men det var ikke noget, de sådan sagde, at, øh, det var kun efterfølgende, sådan, at det var virkelig en underlig aften. Ja, stemningen øh, var underlig. Ja. Ja. Men det er jo klart, at du har jo ikke vidst, at hun ville komme. Nej, og hvad siger man? Så siger man jo ikke, at øh, du skal gå hjem. Altså Nej. Det, det, ja, så presser hun sig lige ind der. Det lyder som en strategi. Ja, Altså hun, hun presser dig til at flytte ind. Hun presser dig til, at I skal have ja. hund. Ja. Så hun spørger ikke om lov. Hun gør det bare. Ja, helt sikkert. Det gør hun. Hvad sker der, hvis du hmm. siger fra? Jamen så er det, hun bliver øh, ekstremt vred. Altså øh, hun, hun, hun har den her lidt antændelige vrede. Øh, som, som tit også handler om andre ting end mig. Men, men, men jeg oplever at det. Det er jo ligesom mig, der skal tale hende ned. altså Det er jo ja. mig, der skal øh, få hende et andet sted hen og, og hjælpe hende ud af de her meget stærke følelser. Øhm, Så du bliver ansvarlig for at regulere hende. Ja, ja. Øh, og jeg har, det er altid enormt synd for hende. Det er altid alle andres skyld. Mm. Øh, og øh, hun har en meget svær barndom, øh, som gør, at at jeg også nogle gange synes, det er synd for hende. Ja. Altså helt reelt synes det er synd for hende. Så det er jo sådan næste forklaring. Og jeg tænker nogle gange, at jeg har flere ressourcer, fordi selvom jeg også har, der også er sket ting i, i min barndom, der var svære. Mm. Altså jeg kommer, min forældre blev skilt, da, da jeg var 14, og jeg har fra, en, fra den alder måske også før, følt et kæmpe ansvarsfølelse over for mine søskende. Mm. Øhm, og, og det der med sådan at være den der sørger for den god stemning. Ja. Det er noget, jeg har gjort. Så det taber lige ind i dit gamle overansvar, ja. som hun så kan ja. bruge til hendes fordel. Ikke? Hun jo. fornemmer, at yes, hun bider på. Ja. Øh, hun er virkelig ansvarsfuld, hende ja. der. Ja. Og hvis hun selv har en et ubevidst mønster med at forskyde skyld og ansvar over på andre, ja. så er der jo lige pludselig en arena for, at jamen, den her går. Går, ja. Så går den ikke? Ja. At det kan betale sig mm. Så kommer jeg væk fra min egen skyldfølelse og ansvar Så er det alle andres skyld igen ja. Så I kommer til at forstærke hinandens mønstre Ja, præcis Du ved det bare ikke endnu på det Nej. tidspunkt Nej, nemlig Og øh, i det hele taget det her med ikke at vide At der er nogle mennesker, der kun er optaget af sig selv Ja. Altså jeg kunne simpelthen ikke forstå, altså jeg vidste simpelthen ikke, det fandtes. Mm. Altså, øhm, det var uden for din fatte evne? Ja, fuldstændig. Men jeg kan jo se, altså, når jeg tænker på alle de ting, der er foregået, at det vidderligt altid har handlet om, om hende. Mm. Øh, og hun skulle altid have tingene til at handle om hende, hvis ikke de gjorde det. Øh, og hun... Jeg, kunne ikke, jeg kan jo ikke sætte mig ind, jeg kan ikke forstå, når man er, hvad skal man sige, svigerdatter i en familie, så vil man jo gøre alt for at blive, hvad skal man sige, accepteret og ja. spille efter de regler, der nu er i den her familie. Fremstå positivt. Æ, ja, og det startede hun jo også med at, at gøre, men, men hun er ligesom ikke bleg for at skabe konflikt. Altså hun Nå. vil gerne splitte mig og min familie, altså, hun vil gerne øh, nære den, konflikt der allerede er der. Okay, øhm, så hun konflikt konfliktsøgende? Simpelthen. Ja, det synes jeg også. Ja. Mm, yeah. Hvordan vi havde hun en, det? vi var på en frygtelig ferie på et tidspunkt med min far hans øh, kæreste og mine søskende hvor vi boede på, på i to sådan lejligheder ved siden af hinanden, hvor min søskende jeg og min eks, der boede i, i en af lejlighederne, havde et værelse derinde, og de min søskende boede i det andet værelse, og så boede min far og hans kæreste så i, i i lejligheden ved siden af. Eller sådan. Og der, der var hun utilfreds med det værelse, vi havde fået. No. Og hvis man er det, og man er sviger, altså, så det holder man sig bare for sig selv. Men hun ville gerne have, at jeg skulle tage den med min far. Og okay. jeg skulle sørge for, at vi fik et andet værelse og sådan noget. Så hun stiller dig i en situation, ja. hvor du er tvunget til enten at gå mod din far, eller gå imod ja. Hende. Ja. Og jeg kan ikke huske, hvad, er, hvad der sker. og Jeg kan bare huske, at der bliver taget nogle konflikter, og at det er svært Og alle suger på alle og keder af det, og jeg græder rigtig meget. Oh. <laughs> øhm, og jeg kan bare huske den der hjemtur, hvor hun i øvrigt kører bilen, fordi hun er den eneste, der har kørekort, så kører hun øh, fra lufthavnen. Og så har hun ikke fået puttet benzin på bilen. Nej. Så det er lige før vi ikke når den her flyver hjem. Nej. Og hun vil ikke tage ansvar for, at. Eftersom hun kører bil, så er det måske også hende der sådan lige skal holde styr på det. I don't know om min far også skulle her, jeg ved det ikke. Når det er ham der betaler, hvad? igen der er sådan nogle konflikter der, hvor jeg bare slet ikke kan overskue hvem. Jeg ved ikke hvem jeg skal holde med i den her mm. situation, og jeg var sådan en lus mellem to negle i det her. Ja, så hun laver splitting. Det er jo så måde at isolere dig fra din familie ja. på os. Ja. Øhm. Eller forsøg på det. Ja. Og, og det er det er altså den sommer hvor efterfølgende så har hun faktisk fødselsdag og vi holder fester og der er gæster og så så tager hun mig med ud på toilettet på et tidspunkt, og så frier hun til mig til den her fest. Okay, hvor lang tid har jeg kendt hinanden? Hun har ikke noget. Hun, hun, det er ligesom så meget spontant. Vi har ikke været sammen mere end lidt over et år. Okay. Øh, og så fordi det er hendes fødselsdag, og vi er til en fest, og jamen skal vi derud og sådan noget, så siger jeg bare ja. Altså, wow. Det føles som om, at der er ikke er nogen andre muligheder her. Huset er fyldt med mennesker. Hvis jeg siger nej nu, så er hun jo ødelagt. Hvad sker ah. der så? Så på grund af din erfaring med alt hendes drama ja. og interesser i ja. så er det her frieri ikke behageligt snart tværtimod, at det en trussel. Ja. At du står nærmest for pistol for panden og ved godt, hvis ikke du siger ja, så, går, jeg, så bryder helvede løs. Ja. Hmm. Øhm, og på det her tidspunkt ved jeg godt, på en, det er svært at sige, at jeg ved det. Jeg tror igen, det er den der lille fornuftstemme, der ved det. At det skal vi ikke Men øh, Der er noget i mig der alligevel låser sig I at det skal vi Og sådan nu ser min fremtid sådan her ud oh. øh, Og jeg følte mig Altså sådan virkelig sådan Når man lå Altså virkelig fa fanget og sådan, Ja bevidstheden om at man godt må få Den er ikke rigtig til stede Ikke på det her tidspunkt Nej. nej. Um og det er også sådan det efterår hvor tror jeg at øh, min far skal have lavet noget i, på sit badeværelse. og hun er ret handy så hun kan hjælpe ham med det så hun bliver sådan ansat eller sådan, til at lave det her badeværelse. og der øh, det går bare lynhurtigt rigtig rigtig skit rigtig okay. skævt at øh, hun er utilfreds med at han ikke øh, betaler de ting, han skal. Og no. øh, der er masser af penge, ting i klemme med penge og sådan noget, som hun inddrager mig i. Øh, og, og, ligesom jeg skal være med til at male de her ting frem til, at det er voldsomt ubehageligt. Øhm. Så hun kan ikke se den skade, hun forvolder, eller rettere sagt, vil hun måske gerne have. Ja, ja at der sker noget dårligt mellem dig og din far. Ja, det er helt, det er helt klart indtryk, at hun vil det. Ja. Eller det er det er jo efterfølgende. Mm -hmm. øhm, og i den periode, hvor hun arbejder på badeværelset, så, mist, så mistede jeg min telefon. Jeg kan ikke finde den nogen steder. Øhm, og der går ugevis, hvor og, og de folk skal ringe til hende for at få fat i mig. Okay. Øh. Og så lige den dag, hvor jeg siger, at nu skal jeg også ud og købe en ny telefon. Så finder hun den i en Nej. værktøjskasse. Gud, hvor pudsigt. Øh, på det bedværelse. Øh, en værktøjskasse, jeg aldrig har været i nærheden af, fordi jeg er meget lidt handy. Øh. Så, så det siger også mig noget om, at hun har et meget, meget, meget grandiøst selvbillede, i forhold til at tro, at hun kan slippe sted med sådan noget, mm. uden at du skulle kunne regne den ud, ja. eller opdage, at der er ja. en sammenhæng mellem den dag, du mister telefonen, og så den værktøjskasse, Jamen det er rigtigt, af. Det er rigtigt. Ja. Altså det er godt nok overmodigt. Ja. Jamen det, og, det, og sådan nogle ting kommer jo, øh, går igen flere gange, synes jeg ja. Det der sådan, øh, tror du ikke, jeg kan regne den ud? -agtig. Ja, Og dum tror du, jeg er. Ja. Øhm, så den dukker for så op der. Og øh, efterfølgende, så vil hun, det når ligesom sådan en, nu skal han fandme bare betale de her penge. Øh, jeg er helt ulykkelig over, at, hun, at der er den her konflikt mellem min far og, og hende, og... Øh, der kommer et tidspunkt hvor min far så siger Nu får vi løst den her Og I kommer hjem til mig på det her tidspunkt Og øh, så snakker vi om det Og øh, Han har Han er meget øh, ja, Altså meget Hvad skal vi sige Businessagtig, hvilket mm -hmm. jo også er ubehageligt Fordi det er jo ikke en relation man ønsker At, at have med sin far og At være Nej. så At øh, have den distance imellem sig han prøver at tage følelserne ud af det. Ja, ja. og så prøver han at være meget over for hende, og det her, det er sådan, det kommer til at være, mm -hmm. og nu skal du stoppe med de her, God. Øh, de her forsøg, her jeg og hele tiden at presse mig for penge. Ikke? Wow. Øhm, så han siger, jeg vil gerne betale de her. Han mener jo ikke, at det er fair, det, det beløb, hun forlanger af ham. Så han siger, selvom jeg øh, ikke anerkender, at du har krav på de her penge, så betaler jeg dem. Øh, hvis du skriver under på det her papir mm. hvor der står at du aldrig vil spørge mig om penge igen wow. omkring det her så han har regnet hende ud. Han har regnet hende han ud. Han tænker ja. langsigtet og ved ja. hvis jeg først bukker under så bliver hun ved. Ja. Fordi så. det har hun jo gjort ind til det på det, til det punkt der. Ja. Okay. Så er hun blevet ved og ved ja. og ved. Ja. Hold da op. Øh, og det bliver hun fuldstændig rasende og stormer ud og smækker døren. Og jeg bliver siddende. Så hun laver drama over, at hun er blevet taget med bukserne ned. Yeah. Hun er blevet taget i en form for løgn, kan yeah. man sige. Yeah. Og jeg bliver siddende, og min far jeg har faktisk for nylig snakket med ham om den her aften, selvom det er virkelig noget, jeg ikke har lyst til, fordi mm. jeg er meget skamfuld over det. Mm. Øhm, men jeg tog den, og jeg snakkede med ham, og han sagde, at han kunne huske, at jeg blev siddende, og det havde jeg faktisk glemt. Okay. Og så siger han, at, at, min, at han har aldrig været så glad i sit liv for at se mig græde fordi at jeg var altså, jeg var så ked af at at, det, altså, at vi havde den her konflikt og jeg var, kunne godt se at hun var langt ude. Ah. Øh, men jeg var sp simpelthen splittet i. Der er også noget i jeg har fået videre af mine egne forældre faktisk, at fordi de havde haft en konflikt på et tidspunkt mellem min far og min mors forældre, hvor hvor at min mor deres fortælling til mig havde været at min mor ikke var god nok til at støtte min far. Hmm. Så jeg har fået ind sådan, at man støtter sin partner yeah. over for forældre. Oh. Fordi man er et par, og man er nødt til at stå sammen, og man er nødt til at være sin egen voksne person i det her parforhold. Ja, så altså, man, man kan er sammen ikke lige mod hele med hele at være verden. barnet. Øh, og det har jeg også. Da jeg, I og med at være så umod, og ikke har prøvet ja. andre parforhold. Så har jeg bare tænkt, at når man, så, så sådan man er, så gør man det. Ja. Og det må jeg jo lære af den her fejl. Og det var så ja, virkelig i den situation netop ikke noget, man bør gøre. Men hun er stormet ud. Hun er i drama. Men hun er stormet ud, og, bliver... og jeg bliver og øh, finder så ud af, efter jeg sidder og snakker med min far, så, så skriver hun, og så, hun er ikke engang taget hjem. Hun sidder bare nede i bilen. Hmm. Øhm, og så tager jeg så med hende hjem. Men jeg kan huske hjemturen, hvor jeg tænker, det var faktisk, altså, det var noget er sket, noget er rykket ind i mig der. Ja, og det er den der bare derfor, at din far bliver så glad. Ja. Fordi han ser, at du ser, hvad der foregår. Ja. Så det er en lettelse for ham. Ja, præcis. Mm. Og jeg sidder i bilen, og jeg giver hende ikke det, hun gerne vil have. Altså, jeg, jeg er afvisende over for hende, og jeg, hvad skal man sige, hvis vi nu bliver i de her øh, hold holdterminologi eller den her hold-terminologi, -hold så er jeg på hans hold. Ja. Yeah. Og jeg kommer, vi kommer hjem, og jeg sover på sofaen den nat. Uh. Og så går der ikke så længe og jeg er jo bare ulykkelig over både mit job er pludselig ikke sjov længere og mit parforhold er det jo så ikke heller øh, Og min søster arbejder faktisk på det tidspunkt samme sted som mig og så sker der et eller andet jeg ikke kan huske hvad men hun er noget med at hente mig eller ikke hente mig eller noget hvor min søster siger det, det der med at hun siger hun vil hente dig så ikke henter dig eller et eller andet ja. den, i den boldgade det er jo manipulation det der ja. sker nu fordi du, du bliver afhængig af hende og hendes tjeneste. Den aftale laver, ja. og så kan hun trække den væk for dig. Ja, så noget. du står uden en aftale og føler dig meget afhængig af hende. Ja, ja. Mm. Øhm, det tror jeg har været sådan noget. Så siger min søster ordet manipulation, og så er jeg pludselig modtagelig overfor det. Ah. Jeg kan huske, at jeg lytter og går ikke i forsvar, Nej. men tager det faktisk ind og tænker, at det er faktisk rigtigt. Øhm. Og så beklager jeg min nød ikke over mit parforhold, men over mit øh, arbejde til øh, min mor, øh, som siger, hvorfor kommer du ikke op her, hvor jeg arbejder? Så kan jeg få, måske kan jeg finde noget, du kan lave, mm. og så kan du, fordi jeg vil måske gerne lave noget af det samme, ind i den samme branche, og så tænkte jeg, hvis du kan det, så vil jeg gerne det. Mm. Og så kommer jeg af en periode, og så kan jeg komme lidt væk. Mm. Øh, og det gjorde jeg så er det der, I bryder op med hinanden? Nej, øh, vi er stadig kærester. Og jeg får ikke sagt, at vi skal gå fra hinanden. Jeg får bare sagt, at jeg har fået den her mulighed, så det gør jeg. Øhm, og det er super fedt. Og jeg bor hos min mor, og hende har jeg ikke set øh, længe. Hende har ikke boet sammen med længe. Øhm, og jeg kan godt lide at være på den arbejdsplads. Og få en masse nye bekendte, og synes det er virkelig spændende. Øhm, og så i, i slutningen af, af den arbejdsperiode så så skal hun så min ekstra der skal så op og se det vi har arbejdet på og ligesom se hvad jeg laver mm. så spørger jeg hende øh, hun, hvad, kan du for, kan du kan du forstå det vi har gang i her eller hvad synes du mm. så siger hun bare nej det kan jeg faktisk ikke. Det. Ja, så hun er nedværdigende om det ja. projekt De her gang i. Ja. Og hun jeg kan huske hun sådan holder om mig hele tiden på arbejdspladsen, sådan rundt om mine skuldre. Ja. Øh, også i situationer hvor det ikke sådan altså, er sådan passende altså, sådan, hvor det giver mening, ja. og det er så konstant og det er så længe at det føles mere som sådan en øh, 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 altså hun pisser sit territorie eller, eller viser andre hun er min end ja. det egentlig er kærligt. Det er også den vej, jeg får, når jeg hører dig ja. tale om det. Øhm. Og i det hele taget, den der fornemmelse af at være en genstand. genstand. ja. Altså, at hun har altid sat mig op på sådan en piedestal om at være smuk og klog og sådan noget. Øh. Og, og, og smuk på en måde, jeg ikke helt identificerer mig med selv. Mm. Altså, sådan, hun vil altså gerne vise mig frem øh, sådan snakker om, at øh, nu skal de alle sammen se, at jeg har den her smukke kæreste og sådan noget. Og, og, og det er jo noget, der starter med at tiltale mig, altså, mm -hmm. og sådan, eller øh, trække mig ind, og så det bliver det langsomt sådan, distance, hun er meget distanceret i den måde, hun taler, eller jeg, eller jeg, føler, at det, bliver, det er ikke mig, hun taler om længere. Nej, fordi unge dig ser det som en, Virkelig dejlig uh, timet kompliment. Ikke? Ja. Du havde higget efter den her bekræftelse af en, der er interesseret i dig. Ja. Men lige pludselig, jo mere du får af det samme, ja. som er så overfladisk, ja. jo, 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 jo mere irriteret bliver man over det. Ikke? Fordi ja. hvad elsker du mig i virkeligheden for? Ja, ja fordi de, de kvaliteter, jeg så egentlig havde, det var ikke noget, hun sådan værdsat så meget. Nej, altså. Øh, øh, hun ville altid gerne have, at jeg skulle være noget andet end det jeg var i virkeligheden. Hun prøvede mm. også få hun hun, hun hun havde jo noget med at hun hun var simpelthen så i den tid kort tid vi var sammen, hun var jo fem forskellige øh, ting okay. erhverv ah. altså, og, og det var virkelig sådan hun behøvede ikke en, hun skrev bare på sit CV at hun var uddannet. Hun hun, hun, wow. hun kaldte sig bare titler, der var besky, altså som hun ikke var, som hun aldrig havde taget uddannelse. Hun fuskede med sine titler hun huskede med hvert fald med sit CV. Ja. Ja. Altså, hvor øh, vildt. Øh, og jeg kunne bare huske den der, sådan, man kan da ikke skrive, at man er de her ting, når ikke man er det. Altså, Nej, og hun, det er jo sindssygt og ulovligt. Øh, det, det, hun åbnede bare firmaer, og i måneder så gjorde hun en ting, og så gjorde hun noget andet de næste. Og, ja. Og hun ville okay. gerne have, at jeg var ret så mange billeder på det tidspunkt, så tænkte hun, hvorfor så ville hun gerne have, at jeg ligesom skulle erhverve mig som fotograf, og jeg kunne da bare skrive, at jeg var det. Og jeg kunne bare skrive, at jeg havde så også meget erfaring, og så kunne jeg nok komme til at arbejde som det. Og det var bare hun, slet ikke mig. Hun ville gerne have, at du hun var fotograf. Hun stod henover og kiggede på mig, mens jeg skrev. Men altså, ville have, at jeg skulle specifikt sende mit CV ud som fotograf og skrive, at jeg havde Nej. erfaring på alle de her forskellige områder, jeg ikke havde erfaring. Så hun var ved at tvinge dig, faktisk, ja. ud i at søge jobs. Ja. Og tvinge dig til at lyve, ja, ja. om din om en erfaring. Ja. Hvorfor fotograf? Det var da en mærkelig idé, hun lige fik i hovedet. Var det fordi, det, det var det, hun synes så det, det så kunne attraktivt jeg godt ud. finde ud af. Og ja, det var nok attraktivt. Det sjove er, at hun faktisk, efter mig, blev kæreste med en fotograf. Nå, okay. Ja. Så det var en del af hendes fantasi om, hvad for en figur hun gerne vil have i yeah. sin film, der yeah, er hendes måske. liv. Ja. Det er godt nok forfængeligt, og fuldstændig uden skrubler. Ja. Men det, det, det går jo lige ind i det der med, at hun, hun ud hele udgangspunktet, for at vi fandt sammen med, at hun var, hun var politibetjent, og det var hun så slet ikke. Det var i hvert fald noget, hun gerne ville være. ikke? Jeg ja, prøver lige at fortælle om det. Mm. Ja, øh, fordi at det var jo faktisk slet ikke... Sandt Nej. det hun havde sagt til mig Omkring politiskolen Sådan et år efter øh, At vi var begyndt at være sammen Så, så, så sådan helt Afslappet helt langt til Der sagde hun til mig at det der med at hun havde været politisk skoleelev, Det var faktisk slet ikke øh, sandt Det var noget øh, Det var faktisk bare en optagelsesprøve Hun havde været til den, den stopprøve der ja. Var en optagelsesprøve Og øh, hvor hun så ikke kom ind Ja. ja, fordi hun havde jo ringet til dig og sagt, at hun har været til en stopprøve. Ja. Men at hun var dumpet, og hun derfor var blevet smidt ud af politiskolen. Ja. Så derfor skulle du kaste din aftale med dine venner, ja. som du sad med på det tidspunkt ja. over bord, for at komme hen og trøste hende. Ikke? Ja. Jo, Det har hun lavet kæmpe drama om. Kæmpe drama, og det var noget, der var et tema i, i, i lang tid efter, at ja. hun ligesom blev at slå mig i hovedet med, at jeg... Ikke øh, var der den dag ja. Hvor det, det var slet ikke Altså det, hun havde forsøgt at søge ind Og hun var ikke kommet ind um, Så du skulle høre for At du ikke var her i hendes livskrise ja. Når det i virkeligheden bare var hendes Vrede over at Hun ikke lige kunne bestemme Hvor du skulle være Ja. ja. Altså hvis hun kunne reflektere og over hun, sig selv Ja og hun fortalte det som om At det betød da ikke noget Nej. Det der, det, At hun havde løjet Ja så hun, overdriver hun overdriver dramaet helt vildt med skyld og skam på dig, mm. når det er til hendes fordel. Og så negligerer hun hendes egne fejl og lader som om, at det er en lille bitte ting Og ja. og lyve om, hvad man laver til dagligt. Ja, ja, ja fordi hun, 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 stod jo også op og gik på arbejde og sådan noget, ja. som jo så hun sagde til mig, at hun skulle på skolen. Ikke? Ja. ja. så hun levede et dobbeltliv et Ja. Fordi hun troede, at det ville se attraktivt ud, når hun datede dig og sige sådan noget. Ja, det gjorde ja. hun jo så, men hun vidste jo ikke, hvem jeg var, og mm. hvor jeg kom, og hvem jeg var sammen her, det, det miljø, jeg kom i. Øh, men, men det endte jo alligevel med at virke til hendes fordel på en måde, fordi mm. at jeg netop var nødt til at stå op, og jeg var nødt til at forsvare hende, og tage et aktivt valg om at se hende. Mm. Og så fordi øh, min stolthed simpelthen gjorde, at det jeg ikke kunne efterfølgende, da jeg så havde, forsvaret hende og valgte hende til og stå mm. i det der med, ja, hun er politiskoleelev, og øh, øh, hun er bare også et rigtig godt menneske, og hun har mm. alle de her skønne kvaliteter, så var det jo sindssygt pinligt at skulle indrømme, ja. at det var hun bare ikke alligevel. Det var en kæmpe løgn. Ja. Det var drama. Så jeg tog jo ikke fat i mine venner, da, oh. da det blev rigtig slemt. Og øhm. så så jeg var blev helt isoleret ja. øh, på den måde der. Så derfor var det jo også sindssygt befriende at komme til den her anden by, og komme fuldstændig væk fra hende. Og ja. også de negative følelser forbundet med med min far også jo. Fordi nu var mm. der også sket noget der, der var rigtig grimt. Og, og, og selvom han jo ikke var sur på mig, så var der jo, så tror jeg alligevel, at han må have været skuffet over mig. Altså det var i hvert fald. Det jeg var mit helt store frygt. Øhm. Det er i hvert fald lidt knægt, når man har haft en konflikt, hvor du har siddet på, en, på den anden side. Det er, det. det er, ikke en sjov oplevelse at have med i bagagen. Nej, det er det. Og sådan, det der med at have faldet fra, måske også en pittestal, han har sat mig på i virkeligheden, ja. øhm, er jo også enormt smert smerteligt. Altså, øh, og truffet alle de her, den her stribe af, af dårlige valg. Mm. så altså, det synes jeg, jeg var skamfuldt. Jeg hmm. synes jeg faktisk stadig, øhm. men det var virkelig godt at komme væk. Du har lyttet til første del af mit afsnit med Clara, anden del kommer allerede på mandag. Der vil du høre mere om, hvordan det nye liv var, og øh, også hvordan hendes ekskæreste fik trængt sig ind på hendes nye arbejdsplads. Men derudover så har jeg en fantastisk nyhed til dig. Jeg har nemlig fået en rigtig dejlig sponsor, og det er Seymour den denne gang. De vil gerne tilbyde dig en måneds gratis øh, tv-programmer øh, og film og serier for 0 kroner. Hvis du bruger koden hvorfor med store bogstaver hvorfor inde på c-more.dk-bestil, så kan du få en hel måneds gratis tv-serier og film inde på Simon. Øhm, og den her uge, der har jeg set en film, der hedder All Inclusive, som er en dansk film. Og All Inclusive, det lyder lidt ligesom en dansk komedie med nogen, der er ude at rejse. Og det er det på en måde også. Det er en fantastisk livsbekræftende, varm og dyb film, som handler om øh, to søstre, der er på ferie med deres mor øh, på Malta lige efter at moren har taget deres far i at være utro med hans sekretær. Og i den her film der kommer man meget hurtigt til at, øhm, at få kendskab til et meget passiv-aggressiv personlighedstype og den adfærd der ligger i det. Øhm, jeg ved også at øh, manuskriptforfatteren har sat sig rigtig godt ind i de her typer personligheder og der er bare nogle sætninger og måder, det bliver landet på, som kommer ind mellem sidebenene på den der helt særlige måde, som os, der har oplevet psykisk vold, kan genkende rigtig godt. Det er, det er en film, jeg virkelig vil anbefale, øh, uden at afsløre, hvem der har det her mønster. Det skal du selv gå ind og se. Og øh, så sidder man også bare tilbage med et smil og en rigtig god pointe for livet så den kan jeg varmt anbefale den er ikke alt for tung i forhold til mange dokumentarer ellers kan være om psykisk vold den er, den er en lys film men det er også en meget meget skarp film om, om os mennesker og vores skyggesider filmen er virkelig anbefalingsværdig, og den hedder som sagt All Inclusive og den kan findes ind på Simo koden den er hvorfor Rigtig god fornøjelse og have en dejlig mandag og en god uge. Hej!